Nå, det er altid så trist, når man starter spillet op, og så kan man ikke finde Rotte nogen steder. Det er sådan, hvor er min bedste ven i hele verden? Han er selvfølgelig der! Åh, fantastisk! Det her var slet ikke planlagt. Det havde faktisk planlagt, at jeg ville tage en bil med mig i stedet for sådan, prøve noget nyt, men fuck, Rotte, han kan ikke, hvad er det ord, det betyder? Hvad er det ordet er? Erstattes! Rotte, han kan ikke erstattes. Naturligvis ikke. Han er simpelthen, han er den, der holder hele den her serie i gang, stort set. Goddag, mit navn er Jens, og det er endnu en gang tid til at gå ind igennem i Lucius. Hvad vi skal lave den her gang? Ingen idé. Vi skal samme vej som før. Igen, vi tager for det meste den her dur, eller den her vej her. Ja, hvem skal vi egentlig dræbe den her gang? Videre den her vej. Og vi skal nok dræbe Will, ham der som der ordnede vaskemaskinen. Lad os se, om han har gjort et godt nok arbejde. Om han overhovedet har ordnet den. Står den der stadig? Nope, det gør han ikke. Nå. Vi skal bare videre. Har han ordnet den egentlig? Jeg ved ikke, om den virker. Skal vi ikke smide den der iron... Strudhjerner hedder det. Skal vi ikke smide den ned igen, bare for at irritere ham? Det kunne vi faktisk godt lige gøre. Øjeblik. Ja. Okay, ja. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men nu kan jeg godt lige ordne det endnu en gang. Hvem har vi? Er det dig? Åh, du er ikke Will. Sloth, der står i det baggrunden. Det er ligesom dovenskab en slags. Er det ikke? Det tror jeg nok, det er. Så hvad er det så, du handler om? If you have some spare time, you can search for my band's cassette. My band's cassette. I would, but I have to wait until your father gets here. Ah, han er chaufføren. Det snakker han godt, det gik noget som helst om. Men jeg kunne forestille mig, han er chaufføren, fordi at han går klædt med chaufførtøj. Han ligner faktisk en togfører, jeg ved ikke for. Susan, det er i hvert fald ikke ham. Your band's cassette. Er det herovre måske? Hello, son. Goddag, mester. Jeg troede lige, jeg skulle til at dræbe dig, men åbenbart ikke den her gang. Du er heldig. Vent, your band's... What? Band's cassette? Have you seen that cassette around yet? Ah, men jeg skal vel hen til dit sted, så... hvor det så end er? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg ved ikke, hvor du bor. Jeg ved ikke engang, hvem du er. Rotte, jeg lægger det lige i 2 sekunder. Hvis hans cassettebånd, eller hvad end det er, jeg skal lede efter, det er lige her omkring. Så er han sgu virkelig noget en sloth, fordi det er sådan, jamen jeg gider ikke lige gå de her 3 meter her, så Lucius, skal du ikke lige gøre det for mig? Jeg kan ikke tage den her, det er et cassettebånd i stedet for. Her. Brug den i stedet for, lav noget Metallica på den, eller hvad ved jeg. Er den måske her omkring eller sådan noget, hvad ved jeg? Okay, så ifølge min mavefornemmelse, som ikke har noget som helst med nogen som helst form for walkthrough at gøre, så skal jeg kigge på et eller andet, der er herovre i en handkerchief, faktisk. Hey, little dude. Jamen, goddag, større dude. Hey, if it ain't the boy wonder. En handkerchief. Den der. Ja. Tog den. Jeg tror, jeg tog den. Awesome. Fantastisk. Hvad skal jeg nu gøre? Have you seen that cassette around yet? Ja, han snakker stadig om det der cassette, men det er sådan, jeg ved ikke. Ifølge min fornemmelse, som ikke er nogen guide, har jeg endnu ikke ligesom fundet ud af, hvor jeg sådan skal kigge henad omkring hans kassette. Så jeg skal måske nok, hvad man gør typisk med... Fik jeg ikke noget nyt? Nej. Han er ikke engang kommet på den her nu, ham der fucking Michael, så... Anyway, jeg skulle nok sætte den her sammen med de der to der. Awesome. Så nu de her to kombineret. Have you seen that cassette around yet? Jeg har ikke set dit fucking cassette. Hvad jeg lige har gjort er, at jeg har taget den der rag med det der tingesværk på, lagt den der. Og åbenbart så skal jeg, efter min egen fornemmelse, så skal jeg så mind-trigge ham til at... den der... lad os se, hvad han gør. Jamen, velbekomme. I've managed to pull a pink thin a rag and has fainted without Will noticing anything. Ja, vi går det der med den her tingest der, og nu er Mika han faldet om, uden at Will har set noget som helst. I think I need to do something creative here. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lave noget kreativt nu. Og gud, jamen, hvilke kreative ting kunne vi... Hvad helvede skal jeg gøre her nu, så? Skal jeg få ham til at smadre sit hoved ind i den der, måske, eller sådan noget? Brug bilen? Jeg kan vel ikke bruge bilen, kan jeg vel? Spring bilen i luften? Hvad er det, jeg kan gøre her? Den der, kan han dø via det her, som jeg troede var et løbehjul før? Åbenbart ikke.
Jeg tror, jeg er med her. Ja, vi efterlader bare stedet, og så... Nej, prøv at vente. Jeg skal lige også lige gøre noget ved den der ventilationstingsværk der. Åbenbart. Jeg siger, det ser ud som om, jeg har startet bilen. Ved hun, at Will har hørt noget som helst. Andre Will, han er virkelig optaget af den der fucking vaskemaskine. Jesus Christ, det er hele hans livsmål, simpelthen. Sådan, jeg må hotte alle vaskemaskiner i verden. The themes just aren't staying in. I need to do something about that. På grund af den derop, nemlig så... det kan ikke gøre noget ved den her, åbenbart. Så jeg bliver nødt til at... Jeg skal vel bare finde ud af, ligesom, hvor den er, sådan for enden. Goddag, Will. Hey, if it ain't the boy wonder. Og så stop den måske. Der må være en slags hoved... Øj, den her måske. Kan jeg ikke... eller... Nå, det er sådan der. I need to control human. Jamen, Will, kan du ikke lige gøre det der så? Den der. Sådan der. Nej. Sådan der. Sådan der. Awesome. Fantastisk. Fordi så stopper den nemlig, og så kommer det, så bliver alt osen derinde. Os. Jeg er ikke regnet med, at jeg nogensinde vil bruge det ord, efter jeg lærte det i freaking første klasse. Fordi der lærer man det der os og so og is og si, som er sådan nogle ufattelige normale ord, selvfølgelig. Men i hvert fald, nu er han så død. Så det er så langt, som vi er nået. Endelig. No, sir. Det er to slags sin tid. I was in the other room trying to fix the washer. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker. The car was running, and he was lying on the floor. Fucking vaskemaskine, man. Altså, klar alle vaskemaskiner. Ja, den, ja. Hvordan kan være, at du ikke hører bilen, hva'? Over the music. I know how it sounds, og musikken, swear, selvfølgelig. I'm telling you the truth. Yeah, right. Hvor, Ido? What? Ah, fuck. Well, you can explain ja, okay, that to the judge. I'm gonna go get the deputy here. So this is just to make sure you don't go do anything stupid. Oh nej. Will, hvad skal han nu gøre? Han sidder fast nu. I dag. Det gør det kun nemmere for mig. Og han, jeg tror jeg er med på den her, hvad der kommer til at ske. Tager vi ham nu, eller tager vi ham bagefter? Jeg tror ikke, vi er færdige nu. Nemlig. Will. Will the mechanic. I go in my way, blah blah blah, Max is dead, he has been cuffed to the shelf, blah blah blah. I can feel my fire getting stronger and stronger, I will not matter anymore if he sees my true self. Huh. Okay. Så jeg bliver nødt til at... Ja, selvfølgelig. Yes, det er ham, vi tager nu. Kan vi godt tage ham i samme dur? Det kan vi vel nok. Kan vi det? Sagtens, det kan vi godt finde ud af. Fordi jeg kunne forse... Et dog. Direkte ind i hans hoved. Fordi jeg kunne forse mig den her op, nemlig. Er det sådan, vi gør? Jeg tror, det er sådan, vi gør. Oh, yeah. Nej, jeg har benzin ud over mig. Hvordan gør det her? Ah. Men så var det selvfølgelig, at jeg har fået menukraft. Er det her, jeg skal bruge den? Det er det sgu da. Nej. Stakkels Will. Han ved slet ikke, hvad fanden der foregår, eller hvordan der foregår. Cool guys, don't look at explosions. Bip, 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 bip. Og Rotte står der også derinde. Åh, Rotte, han har set alting, og han nyder ved eneste øjeblik af det her. Vores lille eventyr. der igen. gud. Pas nu på Rotte. Ikke spark ham. Ikke spark ham. Nej, gå lige igennem ham. Lidt dog. Jeg står bare der. Nu slukker også lyset. her, mand. Gud, prøv at se hans øjne. Jesus. Det ser freaky ud, det der. I left the room for like 5 seconds. Og så brænder sig selv. Shit, is that Will? I just had coffee with him this morning. Det hjælper mig ikke på hans, han brændte alt for hårdt. We need to leave this godforsaken place. Godforsaken, ja. Call the paramedics and let them know we have another body here. Gud. Jeg har sådan flot skjort han havde på. Trist, det skulle gå ud over den. Nå, jeg ved, han døde sammen med en kasse, åbenbart. Hvad sagde de? Det er det, jeg elsker virkelig det her spil her, alle de ting, som man... Prøv at se de øjne der, mand. Det ser nærmest komisk ud, faktisk. I har min tilladelse til at grine. Prøv at se ham. Gud. Men ligesom, jeg elsker det her spil, hvor glitchy det er med alle de her ting, der ligger omkring, og så er de stadig med i cutscenerne og så videre. Sådan, fucking Rotte, han er blevet til en filmstjerne på grund af det her spil her nu. Why are we still here? We should leave now. I'm not staying a minute longer inside this house. Nancy, I need you to be calm. I've called the priest for help. Og præsten. They can't.
No one can. Præsten kom og sgu ikke til at kunne gøre særlig meget det her. Seriously believe that a 7-year-old boy could be behind this? Seven. Og det er rigtigt, jeg er faktisk 7 år. Jeg har altid sagt, at jeg var 10. Jeg skulle også mene, nogle af jer mennesker, hvis nok også sagde, at jeg var 7, men det er sådan... Listen, Charles, det, I'm going to wait for you. Alle er jo bare tal, som man siger. If you don't show up, then we will leave without you. Okay. That thing is not our son, and I'm going to prove it to you. That thing. Begynder mine forældre nu at gå imod mig? Nej, jeg har ikke gjort noget. Det er rådigt, det gjorde det hele. Jeg er innocent. Cool. American Schizophrenic. Er det næste? Det tror jeg, det er næste. Cool. Jeg tror, det er bare, at jeg stopper den her video her. Tusind tak, fordi I så med i... Ja, det var jo... Det er jo 2 killers den her gang. Killing spree, kan man snart kalde det. Michael, Will. Begge 2 dræbt på hver deres måde. Begge 2... død. Ja, det var... Det var min sætning at slutte af på stort set. CSI Miami, yay! Yeah. Så, anyway, tusind tak fordi I så med. Håber I kan lide serien. Håber I kan lide det hele stort set. Giv gerne en like, hvis I kan. Og så ses vi bare sammen igen i næste gang. Mwah! Ja. Sæt det godt til rette. Vi har et eventyr, vi skal ud på. Og så har vi nu 2. Yay! Yeah. Nej, fuck, vi mistede den. Kan få med? Kan få med? Nope, nej, det kan... Ah, pis. Hvorfor bliver jeg så fucking bange af de her fucking missekatter? Jeg tror, det er ligesom det der med, sådan, at jeg kører alt det her, og så et eller andet, der sådan kommer ind på skærmen, der går virkelig... Fuck, der går sådan helt slender i den nærmest.